C'était slow motion. Tic tac, tic tac. Ja. Yeah. Så jeg skal også. Tic tac, tic tac. Det er sådan en sirene, der hygger. Så ryger jeg lidt øjeblikket. Der kommer der en kæld. Hvorfor lige der skal vi snakke tid imellem? Er det ikke bare at springe det ene færdigt? Jeg tror, det er for at lige, at støven kan lægge sig lidt før den anden også kommer, ellers bliver vi bare indhyttet i tog. Det er sjovt at være indhyttet i tog. Sådan. Så er alle klar. Så er alle klar. Så hvad skal jeg sige? Philip ser dum ud, når han går baglæns. Fuck dig igen. Vi har lige været inde og se to store bygninger lige springe i luften og jævnet med jorden. Her i Rødovre. Godt nok så vi ikke lige den første bygning. Vi så bare en kæmpe stor, et stort brag i en bygning, der lige faldt meget hurtigt og sådan en kæmpe røgsky. Men den anden så vi så i det mindste, da vi fik optaget. Og jeg vil lige sige, lige efter optagelserne, der flygtede vi ret hurtigt. Den der støvsky, det folk vil helst ikke ind i den store støvsky. Det kan jeg også godt forstå, for helt ærligt, hvis man kunne se, kan man så ikke se det så meget mere, det er nok faldet af. Men der var meget støv, og man kunne se det ud over det hele. Vi havde det på vores jakker, på vores tøj, med kamera. Det var næsten godt. Det er sult. Normalvis, du går ind i en skraldespand. Ej, jeg har styr på det. Jeg har styr på det. Og rundt der, sådan. Ja, det er godt. Ja. Du er rigtig god til at gå baglæns, ikke også? Fuck dig. Fuck dig, siger det måske. Nej, men vi nåede det i hvert fald at komme helt ind, og vi stod lige ved afspærringen. Så der var godt udsyn. Men det var lidt svært at komme herind. Bussen den kørte en lang cirkel rundt om. Du går ind i en cykel. Ja. TV2 News. Der flyver der op. De må have fået gode billeder. Ja, også. Jeg håber virkelig, det bliver genudsendt. Så kan vi se det igen, og igen, og igen. Jeg optager det så meget for tiden. Det var sejt. Hvor fandt du det? Det var den dygtige helikopter. Der hænger også en deroppe. Så helt stille. Havde været en falk, havde den muset. Det hedder det. Jeg tror bare, jeg stopper nu. Ja, det gør vi nok. Det var i hvert fald en fed spring, I kommer til at se det skete.